have billeder af film. Film. Så man får lidt lyd med, ikke? Yes. Vi kører bare ud til fisketorvet op og ned igen, og så tænker vi. Man får mange venner, når man har sådan en. Hvis du vidste, hvor mange der har givet os thumbs up. Prøv lige at høre til det her. Den giver mellemgas, når den giver ned. Den er så fræk. Hvor sæt. Du ved godt, op til 50, der er det fuldt lovligt. Ja, ja. Sindssygt. Jeg tror, man skal det der. Men som vi snakkede om, den stopper jeg lige den her.